derude. Hej. Jeg sidder her i dag med en særlig gæst, og kan du fortælle, hvem du er? Jeg er hans lillebror. Tobias. Ja. Og ja, det er bare lige en lille ting. Kig op den der, og det der. Kig op kameraet, okay? Ej, Tobias. og det her, den her sag hedder Spørg Mr. Tobias. Og kan du lige lave det her ansigt? Prøv at se. Ja, gør det igen. Vi gør det på 3. 1, 2. Vi gør det på 3. 1, 2, 3. Og det var sådan lidt ting. Min bro. Selvfølgelig han er min bro. High five. Jeg fik kylling. Jeg havde det fucked up. Okay. Vi har fået nogle spørgsmål, som Hvad vil du selv have? og vi har lavet sådan en ting, og Video. i den her sag må min lillebror ikke svare på spørgsmål. Nej, han må ikke se ad. Og undskylder på. Okay, hør efter. Så hvis du må ikke se spørgsmålene, du skal bare svare på dem. Er du klar? Og kig op i kameraet imens. Godt. Det kan jeg ikke. Okay, her kommer det første spørgsmål. Er du mongol? Nej. Skal du svare den her? Har du en lang tidsmand? Okay, og her nu et spørgsmål. Hvor mange år er du? Jeg er 4,5. Okay. Og det næste spørgsmål kommer her. Hvis du skulle sige en skala fra 1 til 10, om du er grim eller flot, hvad vil din skala til 1 til 10 være på, at du er grim? 1 eller 10, til du er grim? Jeg er sej. Jamen, er du 1 til 10, på en skala til 1 til 10, hvor grim er du så? Ikke grim. Nå, det betyder 1. 0. Det kan du ligesom ikke. Der er blevet sagt 1 til 10. 10. Nej, jeg gider ikke have noget. 1. 0. 1 er det mindste. 0. 1 er det samme som 0, så det er sådan, det bliver. Og ja, mig og min lillebror, vi kommer til at optage. Vi er sammen. Ej, okay. Og ja, ikke godt, Tobias, så vi skal til fødselsdag i morgen. Ja. Så der skal vi nok få optaget et par videoer, ikke? Ja. Can you put it back to Dominic's jakke? Okay, ej, Tobias, sæt dig tilbage i studiet. Okay, skal vi sige, det var det? Og så Minecraft. Ja, det kan vi da gøre, når det er, vi er færdige med at optage. Okay. Så du er bare hype, skal stoppe videoen nu? Ja. Han er fucked up, ikke? Men jeg vil godt optage, fordi jeg elsker at underholde. Optag. Op for satan! Fuck! Så står vi lige, au! Lad du være. Okay. I må godt skrive, om det er sjovt, men han skal ikke gøre det igen. Nej! Fuck dig! Okay, jeg tror, vi stopper videoen nu. Okay. Men vi vil bare sige... Nej! Vil du gerne lave video? Okay. Men vi vil sige... Vi siger bare bye nu! Okay. Men vi vil bare sige... Bye bye. Tusind tak, fordi... Okay. Ej, lad være. Okay. Okay, tusind tak, fordi I gav os med. Skriv. Nej. Jeg prøver at stoppe min video! Okay. Men tusind tak, fordi I gav os med. Kunne sige hej, hej. Hej hej. Tusind tak, fordi I gav os med. Hej hej. Og I ved jo godt, det er så hej, hej.